God aften og velkommen til aftens trylleshow. I dag har vi så Annette, Amalie og Katrine inde i studiet. De skal så trylles væk. Og derfor vil jeg gerne have dem til at holde sig for øjnene. Det er godt. Så siger jeg, hokus pokus filihan. Nu er de så væk. Og nu skal jeg så have dem frem igen. Så nu skal I bare se her. Hokus pokus filihan. Ja. Hallo, hvad laver du herinde? Prøv at lukke dig for, eller hold dig for øjnene. Okay. Hokus pokus filihankat. Okay, det var lige den forkerte. Nu kommer de. Nu skal I bare se her. Hokus pokus filihankat. Oh yeah. Hvad laver du her? Det her er et tryllekunst. Prøv at tage hænderne op for øjnene. Okay, så prøver jeg lige. Hokus pokus filihankat. Ja, okay. Jeg får lidt sved på panden nu. Okay, vi prøver lige igen. Nu skal de nok komme frem. Hokus pokus filihankat. Hallo? Hallo? Vågn op! Hallo? Prøv at høre her. Du kom ind i tryllekunst. Kan du ikke holde dig for øjnene, så kommer du tilbage igen. Hokus pokus filihankat. Ah, ja. Okay, nu prøver vi lige sidste gang. Nu er jeg sikker på, at de kommer. Er I klar? Hokus pokus filihankat. Hallo, det er det. Prøv at høre her. Det her det er en tryllekunst. Hvis nu du prøver at holde dig for øjnene. Nej. Jo. Jeg kan ikke lide at holde mig for øjnene. Jamen, så kommer du tilbage til din elskede. Okay. Hokus pokus filihankat. Det her det kan jeg altså virkelig ikke forstå. Vi prøver igen. Hokus pokus filihankat. Ja. Prøv at holde det. Ja. Det her det er et tryllekunst. Prøv at holde dig for øjnene, så kommer du tilbage til din dejlige tipspose. Hokus pokus filihankat. Kom nu. Okay, det kan ikke passe, at jeg ikke kan trylle dem frem. Okay. Hokus pokus filihankat. Jeg elsker. Jeg vil gerne gifte mig med dig. Hallo. Det her det er inde i et tryllekunst. Kunne du ikke lige tage at holde dig for øjnene, så kommer du tilbage? Hokus pokus filihankat. Mand, jeg kan ikke forstå det. Nu håber jeg godt nok, de kommer, ellers så giver jeg op. Det sidste gang, jeg gør det her. Hokus pokus filihankat. Ja, de er tilbage! Gudskelov.